Sinkó fa munkám. Nu så vi ikke noget af det, men her var en af de forlangte springserier, hvor gymnasten skal fippe i tåret og lave tre på hinanden følgende spring. Så nu skal der være hoppeserier, som der var nu, hvor et af to skal være med for flytning. Der var på et tidspunkt tendens til, at gymnasterne så godt som slet ikke fippede i tåret, og så ind har man så her for en halvandet år siden indført reglen om, at der skal fippes mere, så man har forlangt nogle momenter af obligatorisk art, kan man godt sige. Og det var så igen damen uden rygbøjninger. Italia, Michela Imperatori.